Nå, undskyld. Nå. Okay. Og hvad? Okay. Det er for, at du ikke laver vride. Du retter hele tiden på mig. Hvad med den anden? Skal vi ikke lige prøve den der anden? Den anden er øvelsen. Ja. Så er vi nede her, så laver vi John T. John T. Og vi kører ned. Ned. Op. Op. Ned. Ned. Op. Og vi skifter. Yes. De andre søger kigge. En blanding af pilates og boksning, og tager over, hvor CrossFit slap. Kan man sige det sådan, i hvert fald i forhold til sådan trends. Fordi man siger, at det her går hen og bliver det næste nye, når man skal træne. Og vi har Abdel i gang, fordi Abdel skal have en såkaldt sixpack, det vil sige en mave, som er helt stram og kun lige buer ud 3 gange. Det er en såkaldt sixpack. To. Katrine, hvor langt er han fra en sixpack her? Nej. Han er langt, kan jeg se. Han er ved at lære det. Hvor lang tid går der, for jeg har en? Jeg havde ikke regnet med, at det her skulle overgå mig. Ja, han må godt komme med lidt mere numse her. Altså, det er savner lidt. Yes, sådan der. På en skala fra 1 til 10, Katrine. Ærligt? Nej, jeg synes, han gør det sgu meget godt. Han er okay med i det og sådan noget, så jeg vil give ham en 6'er. Ud af 7 forhåbentlig, Katrine. Ud af 7 muligt. Hvor ser du dig selv? På et eller andet julebånd til vores julefrokost, hvor I spiller det her igen og igen. Hvad hedder det? Jeg har taget din skjorte med til dig. Katrine, det er jo lov. Jeg skal nok prøve at holde øje med det her, eller gøre det her derhjemme. Ja. Men får jeg... det er jo hele kroppen. Det er hele kroppen, ja. Vi har også nede at lave gulvøvelser. Men kan du love dem, der er derhjemme, der gerne vil have, ligesom mig, en sixpack på 6 uger? Kan jeg få det? Siger du ja? Ja. Jeg siger, at man kan i hvert fald godt være i nærheden af det. Det kommer an på, hvor stor man er. Hvis man er helt herude, så tror jeg måske ikke, man lige kan nå det på 6 uger. Men jeg er jo okay. Ja, det tror jeg faktisk godt. Jeg tror, det er ikke helt ved siden af. Du skal... En gang om ugen gør det nok ikke. Okay. Så du skal nok lave det lidt oftere. Men nu har jeg lært 2-3 grundtrin. Det kan være, at jeg lige kommer igen efter jer. Ja, eller til pausen. Ja. Og så vil jeg bare lige sige, at I går bare i gang, eller I fortsætter bare, for det er skønt at se på os. Ja. Og jeg lover at gå i gang med det her, og holde jer opdateret, måske tage nogle billeder undervejs og gøre det her den næste uges tid.